Velkommen til Kort og Godt, som jeg har valgt at kalde den her episode her, eller forhåbentlig mange episoder, hvor jeg sidder og snakker lidt og viser nogle kort. For eksempel, jeg har byttet mig til at forklare lidt, hvorfor jeg har byttet mig til kortene, og ellers så kan det også være, at jeg viser noget, jeg åbner. Så først og fremmest så vil jeg lige starte med at vise noget, jeg altid gerne vil bytte mig til. Det er de her illustration rares her. Blandt andet Ivysaur, som er en super fed Pokémon, og den er nem at bytte videre, og jeg samler selv på illustration rares. Og så har vi en Sourcebug her, som også er et super fint kort, og så plejer jeg altid at bytte mig til Near Mint kort. Der er selvfølgelig Near Mint, som mener jeg, så kan godt være lidt fejl, som der er på Skyler og Violet i de fleste ting. Og så har vi en Ents Reshiram, og så kommer noget af det, som jeg har kæmpe kærlighed til, det er Special Illustrator Rares, som vi kan se her. En fin Salamence, den har jeg ikke en af, men jeg har 2 af den faktisk. Og det her, det er nogle kort, jeg egentlig fylder i min byttemappe, sådan lidt efter behov. Så vi har en Meowth, og dem har vi faktisk nogle stykker af, nogle Meowth, fordi dem fylder jeg egentlig bare i min byttemappe. Og det skal lige siges, at alle de her kort her, det er nogle kort, jeg har i min onkels firma, i hans pengeskab eller hans kontor. Så der er aldrig noget herhjemme på min hjemmeadresse, det skal jeg lige have med. Men alle de her kort, det er kort, jeg egentlig bare bytter mig til. Og jeg bytter mig til mange af dem, fordi at de er altid fede at have i byttemappen. Så de her kort her, de kommer helt klart i byttemappen til det her Nordic Card Show, som der er her i Gaming Week, altså her i vinterferien næste uge. Og så her så har vi så en Pikachu, som der har lidt whitening og lidt ting på, så derfor er den markeret med en lille post-it. Men de her de er helt særlige, når jeg bytter mig til dem, fordi at de er gået lidt i stykker. Og så har vi en Pikachu for Lost Origin, det kan man også altid ikke få for mange af. Sammen med den her fra Crown Zenith, det er Secret Rare fra Crown Zenith. Super undervurderet kort, super fedt kort. Og så bytter jeg mig altid til populære promokort, dem bytter jeg mig også til, fordi de er, altså alle samler på promokort, og de er bare super nemme at komme af med igen. Og så samler jeg også selv på dem, og her er et af mine yndlings illustration rares fra Journey Together, som er Articuno 161. Og jeg synes bare, det er et undervurderet kort, altså dyrk lige, hvor fedt det her kort her er. Det er sindssygt lækkert. Og her så har vi en Psyduck, det er også noget, jeg bytter mig til meget, 151, fordi det der er rigtig mange, der samler på, jeg samler også selv på det. Så det jeg primært bytter mig til, er faktisk, hvordan skal man forklare det, noget jeg kan se mig selv have, og noget som jeg synes selv er fedt at bytte til, og så noget som jeg egentlig ved, at folk, folk synes også er fedt, så det bytter jeg mig til. Og så har vi Palkia Origin Form, som også er et super fedt kort. Og Known Altart fra Silver Tempest. Ja, I kan jo selv se, at dem synes jeg også er super fede, så dem bytter jeg mig et par stykker til, har jeg byttet mig til. Og alle de her kort her, som sagt, så kommer de i min byttemappe. Så det er bare for lige at vise lidt, hvad det er, jeg går efter, og hvad for nogle kort, jeg bytter mig til typer. Fordi det er ikke lige nøjagtigt de her kort, der er i bunken her, men det er bare typemæssigt af kortene, så jeg kan bytte med alle mennesker, bytter med dem, der har de fede kort, og dem, der har de sjældne kort, og vi bytter rigtig meget med børn. Synes det er super fedt og super sjovt og inspirerende at bytte med børn, at der er ikke mere end et papkort imellem mig og så børnene. Altså vi får snakket alligevel, og interessen, den er bare den samme, synes jeg er sindssygt nice. Så kom over og byt, hvis du ser mig. Og så har vi et Houndoom kort her, som er, det er altså virkelig fedt kort, det bytter jeg mig også gerne flere af til. Og et Ninetales kort. Og det var egentlig alt herfra. Jeg håber, der kommer flere kort og godt, som jeg har valgt at kalde den her serie her, hvor jeg egentlig både forklarer lidt om, hvad jeg bytter mig til, og hvad jeg har idéer og tanker. Håber, du vil følge med på den her nye YouTube-rejse for mig. Ellers så kan I måske finde mig inde på Instagram. Vi ses.